ikke har noget at skide billeder, mens han hælder. Lad du være med at lave en Mikkel for eksempel. Det lå lige ned langt. Lige over det kamera. Jeg vil sige, jeg er ikke gået der kun 2 meter over til men på video, det var ikke videofilm med min høje stemme. Jeg siger så meget lort, jeg ikke har hørt bagefter. YouTube, ikke? Ja. Så langt, synes jeg. Ja, men man kan sgu også, man kan også, hvis man tager med også, har vi også 3 minutter. Det er jo 3 står og hører sådan her bremse. Han bliver nødt til at stille det op. Han stener hele. Spænd, Toge! Det var hyggeligt at møde dig, Toge. Den skal afgive. Ja, det er. Bare trække igen. Ja, det er god nok. Så er det væk. Hives hjem. Så er det væk, Toge. Det er lige før, jeg ikke kunne have gjort det bedre, det der, du. Så kom den. Perfekt!